Der findes en helt anden verden, end den vi mennesker er vant til at se i vores normale travle hverdag. En verden af lys. Ikke fra vores vante stjerne, solen, men fra tusindvis af andre stjerner, der lyser himlen op om natten. Mit navn er Jakob, og gennem de sidste mange år har jeg filmet nattehimlen i Danmark. I aften vil jeg vise jer lidt af den. Når solen går ned og natten falder på, så ændrer landskabet og omgivelserne fuldstændig karakter. Skyggerne bliver lange, og mørket vinder frem. Når nattens mørke omslutter os, ændrer vores sansebillede sig. Dufte og lyde er helt anderledes. Opmærksomheden skærpes, og nattens skønhed bliver langsomt afsløret for os. Der er lys ude i mørket om natten. Når først vores øjne har fået lov at tilpasse sig, så træder stjernerne og Mælkevejen frem på himlen. Under ideelle betingelser kan vi mennesker se omtrent 2500 stjerner. De vil være koncentreret, langt de fleste af dem i hvert fald, i et bånd, som vi kalder Mælkevejen, der strækker sig hen over hovedet på os. Og det er selvfølgelig Mælkevejen og stjernerne, jeg er interesseret i at tage billeder af om natten hen over det mørke landskab. Ved hjælp af et kamera, et stativ og en lille tracker, så kan man følge himlen, og man kan fange nattens lys fra de tusindvis af stjerner, der skinner hen over os. At tage billeder ude i nattens landskab kræver god planlægning og et godt kendskab til himlens bevægelse gennem året, og frem for alt, hvordan himlen ser ud på forskellige tidspunkter i løbet af natten. Men hvis det lykkedes at få tingene til at gå op i en højere enhed, kan man fange nattens landskaber i al deres pragt.
Men hvordan er vi mennesker gået fra til at mørket var fuld af overtro og fortællinger om uhyggelige væsener, til at jeg som moderne menneske aktivt vælger at gå ud i natten? Rejsen fra overtro til fortælling og til oplysning har været lang. I aften skal vi se på, hvordan I kan komme ud og opleve nattehimlen, og måske endda tage billeder af den. Men først skal vi se på, hvordan natten var for vores forfædre. Natten har altid været omgærdet af mystik for os mennesker. Hvad gemmer der sig derude i mørket? For de fleste af os ligger det dybt i vores bevidsthed, at mørket er noget, vi skal være på vagt overfor. Noget, som kan være farligt. I forhistorisk tid gav det mening for mennesker at være på vagt over for mørket. Rovdyr og andre mennesker, der ville os ondt, kunne gemme sig i det og gøre os fortræd. Sidenhen blev de farer erstattet med uhyggelige væsener fra sagn, myter og blev en del af folketroen. Spøgelser, hekse, helheste og marer er blot nogle af de monstre, man kunne risikere at møde i mørket. I gamle dage troede man på, at der fandtes trolde. Der var trolde, som var grumme og farlige, men der fandtes også trolde, som var venlige og hjælpsomme over for mennesker. Troldene mentes at bo i huler i bjerge eller høje, og de kom kun ud ved mørkets frembrud. Hvis man boede i nærheden af en trold, var det vigtigt at holde sig på god fod med den, ellers kunne der blive ballade. Flere historier fortæller om trolde, der har lånt eller stjålet korn fra menneskene. Nær mit hjem ligger der en gravhøj. Jeg havde længe ønsket at tage et billede af den, mens der var korn på marken. Heldigvis viste vejret sig fra sin bedste side, og jeg fik taget dette billede. Gravhøjen minder mig om, at der har været mange før mig selv, og at Mælkevejen i tusinder af år har passeret hen over dette område, før jeg besluttede mig for at forevige det med et kamera. Det sætter tingene i perspektiv. Ved Vesterborg på Lolland har der, så længe jeg har kendt til det, stået en samling af gamle træer. Da jeg ved en tilfældighed kom forbi stedet for første gang i 20 år, blev jeg nødt til at vende tilbage til stedet senere om aftenen. En perfekt stille nat. Ikke en vind rørte sig, og man kunne høre, hvad der skete langt, langt væk. Mælkevejen strakte sig hen over hele himlen en kold aften i slutningen af april. Træer har altid i særlig grad tiltrukket sig menneskets opmærksomhed. Store og gamle træer har vakt undren og ærefrygt, givet grobund for trosforestillinger af forskellige slags. Træet kan eksempelvis rumme et helt univers og forbinde både himmel og jord til et samlet verdensbillede. I den nordiske mytologi er Ask Yggdrasil et sådan verdenstræ. Næsten midt på Falster ligger Mølle Sø. En dyb, gammel sø med masser af åkander og masser af fiskerliv. Alt dette kendetegner et bosted for en åmand. Et væsen, som ligner en gammel grå mand fra halsen og op, men ofte med rævekrop og hestehove. Når folk druknede, sagde man, at åmanden havde taget dem. Et kendetegn ved åmanden er den måde, han lokker og drager folk hen til sin sø eller å. Til dette formål har han en magisk violin, hvorpå han spiller sine melankolske toner, der skal lede mennesker i druknedøden. Moser har altid været et område, der var omkædet af mystik. Et sted vi mennesker gennem årtusinder har betragtet som et hjem for overnaturlige væsener, som mosekonen, lygtemænd og en forbindelse til guderne. Det var ikke unormalt, at man ofrede til guderne i mosen. Moserne blev set som et grænseland
mellem menneskernes og gudernes verden. Over hele Europa er det velkendt, at vi i tusinder af år har nedlagt ofre til ære for guderne i moser. Det kunne være lerkar med mad eller husdyr, som blev ofret. Nogle gange kunne det være særligt værdifulde ofre, som blev nedlagt, såsom guld eller endda mennesker. Måske som tegn på tak, eller fordi lokalsamfundet gik gennem en særligt svær periode. Det kan vi desværre ikke sige med sikkerhed. Sidenhen er vi blevet klogere på verden omkring os. Vi behøver ikke længere at finde på fortællinger og historier for at forklare det, der sker omkring os. I stedet kan vi opleve den intense kontakt, der opstår til naturen efterhånden, som at natten sænker sig over os, temperaturen falder, og vi får en helt anden sanseoplevelse, end den vi er vant til i vores travle hverdag. Den tætte kontakt til naturen, som før i tiden var en forudsætning for vores overlevelse, den har vi mistet i vores jagt på bekvemmelighed. Men bevæger vi os ud i natten, kan vi opleve en verden, der er de færreste forundt. En verden, hvor stjernerne lyser landskabet op med deres lys, og Mælkevejen strækker sig hen over himlen. Når jeg sidder ude i natten, helt alene i mørket, så lader jeg tankerne vandre. Der er noget meditativt over det at sidde helt stille i mørket og blot observere og lytte på, hvad der foregår omkring mig. Jeg får helt automatisk en indre ro, en følelse af samhørighed med naturen, som jeg er i gang med at fotografere. En af de rigtig fede ting ved at tage billeder af nattens landskaber, det er at gå og finde motiverne, planlægge, hvordan det kommer til at se ud, og så bare gå og vente på, at vejret viser sig fra sin bedste side, så man kan glæde sig over at tage ud i natten.
Det kræver god planlægning, når man skal tage billeder af nattens landskaber. Det er fordi, at stjernehimlen ændrer sig i løbet af året, og derfor skal man være i stand til at kunne forudse, hvordan ser nattehimlen ud i forhold til den lokation, man nu har valgt, man gerne vil tage et billede af. Et populært motiv at tage billeder af er Mælkevejen hen over landskabet om natten. Det stiller store krav til, at man kender stjernehimlen, og som en konsekvens deraf, hvordan Mælkevejen ser ud på det pågældende tidspunkt. Nu ved jeg tilfældigvis, at Mælkevejen vil rejse sig hen over træerne i baggrunden senere i aften. Men hvordan tager man så sådan et mælkevejsbillede? For at kunne tage billeder af Mælkevejen, så kræver det naturligvis et kamera og et kraftigt stativ. Har man begge dele, kan man faktisk gå i gang med det samme. Men skal man tage rigtig gode billeder, altså sådan rigtig gode, så stiller det lidt flere krav. Stativet, som kameraet er monteret på, skal være motoriseret og være i stand til at følge himlen efterhånden, som den bevæger sig. Sådan så man kan eksponere i lang tid, uden at stjernerne bliver strukket. På den måde er man så i stand til at tage gode, detaljerede billeder af Mælkevejen. Det gør naturligvis også, at nu bliver det hele lidt mere kompliceret. Fordi nu går man fra en scene, hvor man blot eksponerer i x antal sekunder, og så har man taget sit billede både af Mælkevejen og forgrunden. Men når man begynder at følge nattehimlen for at tage billeder af Mælkevejen og tage dem så detaljeret, som man kan, så betyder det faktisk også, at forgrunden går hen og bliver sløret, naturligvis fordi kameraet det jo bevæger sig. Derfor så skal man arbejde med 2 sæt billeder. Man arbejder med et billede af forgrunden, og man arbejder med et billede af selve himlen, der efterfølgende skal sættes sammen i en redigeringsproces. Vi har naturligvis kameraet her, som er hjertet i setup'et. Til det hører selvfølgelig et objektiv, der kan fokusere lyset. I det her tilfælde et vidvinkelobjektiv på 24 mm. Man kan også sagtens bruge objektiver, som har en endnu bredere synsfelt, eksempelvis et 14 mm. Det gør det nemmere, fordi det stiller færre krav til præcisionsindstilling af udstyret, jo bredere et billedfelt man tager. Til det hører naturligvis også et kraftigt stativ. Og det stativ skal jo kunne holde kameraet i ro, og derfor skal det selvfølgelig være så kraftigt som muligt, men det skal heller ikke være så tungt, at det bliver en byrde at slæbe rundt på. For så at kunne følge Mælkevejen, der bruger man en tracker. Når den her enhed den bliver tændt, så følger den himlen natten igennem. Det betyder, at man kan tage rigtig gode langtidseksponeringer af Mælkevejen, hvis man selvfølgelig ved, hvor man skal kigge hen. I tusindvis af år har vi mennesker brugt stjernerne til at navigere, både til lands og til vands. Til at starte med har denne navigation mest fungeret som vejledning og ikke været særlig præcis. Dog kan man navigere meget præcist i forhold til verdenshjørnerne ved at observere Nordstjernen, der altid viser vejen mod nord, og på den måde orientere sig mod de 4 verdenshjørner. På den nordlige halvkugle er der 4 meget genkendelige stjernebilleder, som kan ses gennem året, og disse kan også hjælpe med at orientere en mod de 4 verdenshjørner, og på den måde kan man vurdere mere præcist, hvorledes ens motiv er orienteret i forhold til himlen. Himlens W. Et af de tydeligste stjernebilleder, som kan ses på den nordlige halvkugle året rundt. Cassiopeia ses mod nord og roterer om Nordstjernen. Cassiopeia var ifølge græsk mytologi Etiopiens dronning, og hun var så forfængelig, at hun mente, der ikke var noget smukkere end hende selv og hendes datter Andromeda.
Løven er et af de stjernebilleder, hvis oprindelse fortaber sig i før babylonisk tid. I den græske himmelmytologi repræsenterer stjernebilledet den løve, som Herkules dræber. Efter et mislykket forsøg på at gøre det med et sværd, kvæler han løven med sine bare hænder. Guden Zeus hædrede dog løven ved at give den en plads på himlen. Løven ses i vinterhalvåret mod øst. I Danmark kender de fleste dette stjernebillede som Karlsvognen. I virkeligheden er vognen et del af et større stjernebillede, kendt som Storebjørn. Dette navn går igen i mange forskellige sprog, og Storebjørn menes at have fået sit navn for hele 13.000 år siden. Karlsvognen kan ses året rundt mod nord. Orion er et af de mest markante stjernebilleder på nattehimlen. Særligt Orions bælte, der består af 3 klare stjerner på linje, er meget let at få øje på. I græsk mytologi var Orion søn af Poseidon og en gudsbenådet jæger, både når det gjaldt dyr og kvinder. Orion var en kvindebedårer og endte med at få 50 sønner. Orion bevæger sig i efteråret fra øst hen over himlen mod syd. Når man skal indstille det her udstyr, så kræver det, at man retter den her lille kikkert op mod Nordstjernen. Og det er fordi, at trackeren her er i bund og grund bare en simpel motor, der følger himlens rotation stille og roligt. Derfor skal man være i stand til at sigte den ind efter Nordstjernen, sådan så at kameraet visuelt bliver stabiliseret i forhold til himlen, efterhånden som den bevæger sig natten igennem. Nordstjernen er den eneste stjerne på himlen, som ikke bevæger sig i løbet af natten. Det er fordi Nordstjernen ligger næsten perfekt på linje med jordens rotationsakse, og derfor er den velegnet som et fikspunkt. Derfor er trackeren også indrettet således, at den skal pege mod Nordstjernen for at fungere korrekt. Nordstjernen kaldes også Polstjernen eller Polaris og står 1 grad fra himlens nordpol. Dette gør den særlig velegnet til navigation, og siden vikingetiden har man kendt til at kunne finde sin geografiske bredde ved at måle dens vinkel over horisonten. Når man så har indstillet sin tracker i forhold til Nordstjernen, og selvfølgelig sørget for, at stativet det står i vatter, så er man faktisk klar til at gå i gang med at tage sine billeder. Normalt vil man gå i gang med at tage billeder af forgrunden. Her behøver man ikke at bekymre sig om sin tracker. Der er masser af tid til at tage billedet, og man kan med fordel benytte sig af stor eller lille blænde i sit kamera, for på den måde at opnå en bedre dybdeskarphed. Hvis man ønsker det, kan man også lyse rundt i motivet med eksempelvis en lampe, for på den måde at male med lys, og derved sikre sig den optimale belysning af scenen, der jo naturligvis tages midt om natten. Bagefter handler det om at tage billeder af nattehimlen. Det foregår ved, at man tænder sin tracker, og så kan kameraet eksponere Mælkevejen lige så længe man ønsker.
Når vi kigger op på nattehimlen, kan vi se Mælkevejen strække sig hen over vores hoved som et lysende bånd. Et fantastisk syn, hvor vi kigger ind i planet på vores egen galakse. Et skue, der inspirerer. Et skue, der inviterer til at gå på opdagelse. Blandt milliarder af stjerner, milliarder af verdener og milliarder af muligheder. Vores Mælkevej er i sig selv gigantisk, og alligevel er den blot en dråbe i havet i vores uendelige univers. For at vise vores univers på denne måde, er det nødvendigt at behandle himmel og forgrund hver for sig, for efterfølgende at sætte dem sammen til det endelige billede. Det er en proces, der kan tage lang tid og være meget teknisk krævende. Belønningen er dog det hele værd. Der er mange ting, som bidrager til, hvordan vi oplever natten. Er det overskyet, koldt og blæsende, eller er det en stille, frostklar nat? Det er selvfølgelig to radikalt forskellige oplevelser af natten. Månen ændrer på vores oplevelse af natten som intet andet. Når månen kaster sit kolde lys hen over landskabet, kan den nogle gange lyse så kraftigt, at den kaster lige så kraftige skygger om natten, som solen den gør om dagen. På den måde kan månen være en fordel, når det handler om at tage landskabsbilleder om natten. Men man er også begrænset til meget korte eksponeringer, netop fordi den lyser så kraftigt, og derfor kan man ikke tage billeder af Mælkevejen, når månen er oppe. Man kan naturligvis tage sit landskabsbillede og så vende tilbage på et senere tidspunkt og tage billedet af selve Mælkevejen. Månen lyser, fordi den reflekterer solens lys. Når månen er fuld, kan den reflektere op til 10% af solens lys. Derfor er den også ansvarlig for at lyse himlen op og reducere kontrasten mellem stjernerne og himlen. Derfor kan man typisk kun se de allerkraftigste stjerner, når der er fuldmåne. Til gengæld kan man tage flotte billeder af landskabet i månelyset. En gang troede man, at fuldmåne kunne frembringe sindssyge. Det er i det engelske ord for sindssyg, lunatic. Der er mennesker, der ikke kan sove eller sover dårligt, når der er fuldmåne. Ligesom mange mennesker oplever, at følelser kan påvirkes og forstærkes ved fuldmåne. Dog er der ingen videnskabelig dokumentation for dette fænomen. Men lige så længe der har været mennesker på jorden, har der været øjne rettet mod den. Den hvide, runde måne, der svæver rundt over os, et sted og lyser op i mørket. Så tæt på, at den kan ses med det blotte øje. Og så langt fra, at den ikke for alvor kan begribes. Måske netop derfor, fordi månen balancerer på kanten mellem vores nære omgivelser på jorden og det store verdensrum derude, har den altid
fascinerede os mennesker. Når sæsonen for astrofoto den går på held hen mod slutningen af april på grund af de lyse nætter, så opstår der et fænomen, som kun kan observeres her på nordlige breddegrader. Det er de lysende natskyer. Lysende natskyer er et fænomen, som opstår, når solen går ned bag horisonten og lyser op på de allerøverste skyer i vores atmosfære. Så bliver de belyst, og på den måde, når man selv står i jordens skygge, så ligner det selvlysende skyer på himlen. De kan være utrolig intense og brede sig ud over hele horisonten, samtidig med at de lyser rigtig, rigtig kraftigt. Andre gange, så lægger man næsten ikke mærke til dem. Det fede ved lysende natskyer, det er, det kræver hverken kamera eller kikkert. Det kræver kun, at man bevæger sig ud i tusmørket og kigger mod nord. Lysende natskyer er de højeste skyer i jordens atmosfære og befinder sig i mesosfæren i en højde på omkring 85 km på grænsen til rummet. Skyerne lyser ikke selv. De er kun synlige, når de rammes af sollys, der kommer fra under horisonten, samtidig med at beskueren og den nedre del af atmosfæren er i jordens skygge. Ellers er skyerne for tynde til at kunne ses. Lysende natskyer er et meteorologisk fænomen, der ikke er helt forstået. Skyer kan i almindelighed ikke nå så store højder og dermed lave lufttryk. Som forklaring blev det engang foreslået, at de bestod af støv fra vulkanudbrud eller meteorer. Men lysende natskyer vides nu hovedsageligt at bestå af vandis. Dette er blandt andet bekræftet af satellitten UARS. De lader til at være et ret nyt fænomen. Første gang beskrevet i 1885, kort efter udbruddet af vulkanen Krakatoa. Den udspydede enorme mængder vanddamp i luften. Observationerne af skyerne blev mere almindelige i løbet af det 20. århundrede, og i 1990'erne begyndte forskere at spekulere på, om klimaændringer gjorde dem mere synlige. I en undersøgelse foretaget af Institut for Atmosfærisk Fysik i Tyskland tyder resultater på, at både metanemissioner og øget vanddampskoncentration i mesosfæren med omkring 40% siden slutningen af 1800-tallet mere end har fordoblet mængden af is, der dannes i mesosfæren. De konkluderer, at menneskelige aktiviteter er hovedårsagen til, at lysende natskyer er betydeligt mere synlige nu end for 150 år siden. I vintermånederne er de lysende natskyer med til at nedbryde ozonlaget på grund af de kemiske processer, der foregår i skypartiklerne. Nu har vi set, hvordan vores verden ser ud om natten. Vi har set Mælkevejen tårne sig hen over landskabet foran os, og vi har været vidne til et af sommerens smukkeste fænomener. Hvis du selv vil tage den her slags billeder, så er det bare at gribe kameraet og bevæge dig ud i mørket. Vi ses derude.